Vi har lavet en video, hvor vi vil fortælle lidt om arbejdsløsheden i Spanien. Spanien er det land, der er mest i krise, når det gælder arbejdsløshed. Hele 27% er arbejdsløse. Det er 6,2 millioner beboere, der står tilbage uden arbejde. Halvdelen af unge i Spanien er arbejdsløse. Regeringen erkender, at 10.000 af arbejdspladser er gået tabt under de her økonomiske nedskæringer, som Spanien er på vej igennem for at nedbringe et fortsættende underskud. Boligboblen har været med til at skabe denne kæmpe underskud i Spanien. Prisen på boliger når nye højder og stiger højt op. Derfor har mange været nødt til at gå til banken og lave et lån, så de kunne låne penge til husstanden. Dette resulterer bankerne i nul, da langt over størstedelen ikke kunne betale deres penge tilbage igen. Der blev ikke bygget nye huse, da byggeriet nærmest gik bankerot. Nu har folk altså ikke penge til personlig forbrug, og derfor går supermarkeder, butikker, bager osv. også i nul, og det resulterer så endnu flere arbejdsløse. Mange spanier begynder at forlade det kritiske Spanien, da de frygter, hvordan deres fremtid kommer til at se ud, nu hvor de intet job har. Spanien er fanget i den onde cirkel, og medierne fortæller os, at de ikke lige kommer ud af overlevet.